Hej med jer. Nu har jeg et fantastisk møde her med naturen i Lynge Grusgrav. Det er Ninas frokosttid nu. Jeg har cyklet først fra Klampenborg til Bagsværd, og nu fra Bagsværd og her til Lynge Grusgrav, så kunne jeg ikke klare den længere, for jeg har nemlig ikke fået frokost endnu. Jeg var en tur i Rema, og her ser I resultatet af Rema indkøbene. Rugbrød, en lime, en avocado, jeg er begyndt på den, for jeg var sulten, en banan og sorte oliven. Ja, det fik jeg faktisk mere lyst til, end at spise deres færdige pastasalater, for der var ikke nok bønneproteiner i, og jeg spiser jo ikke kød, så jeg havde ikke lige lyst til at prøve an med deres kyllingeanretninger, og couscoussen så ærligt talt lidt kedelig ud. Der var ikke rigtig krydderier i og sådan noget. Og så til prisen, ja, så er det jo også langt billigere at købe en pakke rugbrød for 5 kroner, for at undgå madspild, og lidt avocado, 2 styk 12 kroner, og en lime, 2, oliven og banan. Jeg glæder mig i hvert fald til at spise resten. Jeg vil vise jer lidt af udsigten, og her skal jeg lige vise jer mig selv.